Hej. Undskyld, jeg spørger, men kan du fortælle mig, hvor jeg er? Hvor du er? Jamen, du befinder dig i en skov. Siden af den skov er der en sø. På den anden side af den skov, der er der en hestemark. Du har været rytter, har du ikke? Nej. Jeg tænkte nok. Der er masser af heste over på den anden side af hegnet. Hvor skal vi gå over hegnet? Kan det være, du er heldig at få lov at ride på en af dem? Men altså, kan du fortælle mig, hvorfor jeg er i den her skov? Kan du huske noget? Nej. Okay. Gotta fight for what I believe. This world ain't gonna change if we don't achieve. The streets are filled with protest signs. The people's voices echo through the blinds. We're young and we're raging against the machine, shouting out loud. Fortæller du mig kraftedeme, hvor vi er, og hvad fanden det er, vi laver her? Det er bare bestillingsarbejde. Jeg har brug for at tjene nogle penge. Du har rodet ud i noget lort. Hvad fanden snakker du om? Svar mig! Du har fået en skål i hovedet, så du har fået hukommelsestab, okay? Hukommelsestab. Hej. Ja, hej. Undskyld mig, men du sagde sgu da ikke, hun ville vågne igen. Jeg var ved at begrave hende, som vi aftalte, så vågner lorten. Ja. Ja, hold nu kæft. Ja, jeg ved det godt. Det går med skærk. For helvede. Ja. Jamen, jeg forstår bare ikke, hvorfor vi absolut skulle begrave hende levende. Altså, hun skal dø alligevel. Kan vi ikke bare... Ja, du ved. Så kommer hun. Ja. Ja, undskyld. Ja. Jeg ved det godt. Det er også mange penge. Ja, det er rigtig mange. Jeg ved det godt. Skal jeg gøre mit arbejde? Så får jeg mine penge. Så gør du andet. Pis. Ja, så bliver det. Jeg går i skoven. Det vil jeg gerne. Hvad?
Ja. Ja, der er lidt liv i hende endnu. I hear a glow in the quiet air, a secret warmth that's always there. Notes unfold like a rising flame. Every